De to journalister var alone, billedet, og Kørupsoret er mistænkt for at anskaffe sig hemmelige dokumenter, da de dækkede Rohingya-krisen i Myanmar. De risikerer 14 års fængsel. Yr Ungtus-Ritzau-Scanpix. En domstol i Myanmar har mandag besluttet at tiltale to journalister fra det britiske nyhedsbyrå Reuters for at anskaffe sig hemmelige dokumenter, da de dækkede Rohingya-krisen i landet. Dermed kan en rigel retssag begynde efter 6 måneder med indledende retsmøder. Journalisterne tiltales efter den såkaldte Official Sec Rights Act. Den myanmarske lov forbyder at videregive informationer, som kan bruges mod staten eller regeringen. Kendes de to journalister skyldige, står de hver til op til 14 års fængsel. Den skelsættende sag om pressefrihed har udløst international fordømmelse. 32-årige Walone og 28-årige Kørupsoret, der begge er fra Myanmar, er mistænkt for at have skaffet sig vigtige og hemmelige dokumenter fra to politibetjente. Betjentene arbejdede i delstaten Rakhine, hvor Myanmars sikkerhedsstyrker beskyldes for at have begået overgreb mod civile fra det muslimske Rohingya-mindretal. Walone og Kørupsoret blev anholdt i Yangon i december sidste år, da de rapporterede om en massakre på 10 civile Rohingya-muslimer. FN, USA, Storbritannien, Sverige og Bangladesh er blandt de lande, der har krævet, at Myanmar frigiver journalisterne eller klarlægger alle omstændigheder omkring deres anholdelse. I sidste uge opfordrede forsvarsadvokater i sagen dommeren til at droppe sagen. Advokaterne hævder, at journalisterne blev lokket i en fælde af politiet. En af de advokater, som repræsenterer de to journalister, er den britiske libanesiske menneskerettighedsadvokat Amal Clooney, som er gift med den amerikanske skuespiller Gio Clooney. Walone og Kørupsoret er udelukkende fængslet, fordi de rapporterede nyhederne. Jeg har modtaget sagsdokumenterne, og de to journalister er uden tvivl uskyldige og bør løslades øjeblikkeligt, udtalte Amal Clooney i marts. Ritzau-Reuters.